Vores gruppearbejde startede meget sløvt op, og vi havde ikke rigtig nogen motivation. Det gjorde sådan, at vi kom meget, meget langsomt i gang, og egentlig ikke rigtig kom i gang. Som et tegn på, at vi ikke fik en god start, døsede alle sådan rimelig meget hen, og gruppearbejdet blev aldrig sådan rigtigt sat i gang i klassen. Vi havde også alle sammen meget individuelt fravær i gruppen, og det gjorde os bare endnu mere motiveret til at arbejde. Vi følte nemlig ikke rigtigt, at vi kunne arbejde uden fuldt mandskab. Når vi endelig kom i gang, gik der ikke lang tid, før vi blev distraheret. Og straks gik i gang med noget helt andet end det reelle arbejde. Nej, hver gang vi blev enige om at lave noget, var der altid en, der var meget mere fraværende fra gruppen. Ellers kom vi aldrig rigtig i gang, grundet sådan meget dårlig koordinering og manglende lederskab. Det var rigtig tit et stort problem, at vi ofte arbejdede hver for sig. Det vil sige, at vi meget sjældent fik kigget på tingene igennem og sådan koordineret, hvem der skulle lave hvad. Som det kan ses på billedet, laver Alfred noget, mens vi to andre ikke rigtig sidder og laver noget, og det ender bare ud i ingenting. Støj fra andre var også et meget stort problem for vores gruppe. Det vil sige, at det stoppede lidt vores gruppearbejde, og vi begyndte at lave alt muligt andet, hvilket også var rigtig dårligt. Mobiltelefonen var også et meget stort problem, og var en stor støjkilde. I det hele taget har alle været meget fraværende, både fysisk og psykisk, og hverken vores produkt, vores rapport eller vores gruppearbejde blev egentlig en succes.